Her i første uge skaber vi og designer produkter. Og vi kan have sjov og glade med vores færdige produkter. Vores elever og rektor er blandt de mest kompetente i landet. Vores designlokale, hvor vi udtænker og kreerer nye spændende produkter, der kan bruges i fremtiden. Og det er egentlig det, første uge, det handler om. Vær klog og smart og tænke uvandt. Det bedste ved første uge er, at Sten, vores rektor, er mega awesome!